Hey alle sammen, det er Rally YT her. Velkommen til endnu mega fedt afsnit af Ark Survival Evolved. Yes! Hvor jeg håber, I sådan har nogenlunde klædt jer til at se mit hus. Fordi jeg er sådan nogenlunde ved at blive færdig. Så ja, jeg glæder mig vildt meget til at vise jer det. Nå, er I klar? Dam, da, da, dam, dam, dam. Vi går lige med hovedet nedad. Der var en sten. Ah, hvad fanden var det? Hvor er det en rod? Jeg tror, det var en slange. Puh, ja. Det er ikke så godt. Nå, er I klar? Dam, da, da, dam, dam, dam. Det er den her. Yes. Det er mit hus. Oven på en lade. Åh, ja. Og jeg har fået til med en hel masse dyr. Det skal vi nok vende tilbage senere. Men yes. Vi starter her. Jeg har lavet en lade. Hvor mit dyr kan være i. Jeg ved ikke ellers, hvad den skulle bruges til. Og der er nogle pillers hernede. Og det synes jeg er sådan mega fedt. Og ja. Så er der nogle mega seje fisk hernede, der er mega farverige. Jeg ved ikke, om det er den her måde, der har taget den, eller eller andet. Jamen, det... Ja, oh, shit. Nå. Yes. Okay. Det var så lige udefra. Så går vi indenfor. Og der var bare vand. Altså, det var fint nok, ikke? Altså, jeg kan drikke vand. Haha. Nå, okay. Så kan de her dinoer lige sådan... træde i vand eller et eller andet, drik noget måske. Jeg tror ikke, de drikker vand, men nu må vi få at se. Så er vi kommet herop. Jeg er kommet lidt i gang, synes jeg. Jeg har fået lavet mig en jernpickaxe. Men der er seng, der er bål med kød i. Fantastisk. Så skal vi lige tusik. Og så har vi køleskab med prime meat og narco berries og ja, I kender det hele. Nå, så har vi en smelteovn. Jeg ved ikke, hvad man kalder den på engelsk. Altså, der er en eller anden, der hedder en Dusty and Fortis. Det er der en, der hedder, men den kan jeg ikke få nu. Nå, så har vi en smithy. Og der er sådan lidt at være, der er noget metal, ikke så meget. Jeg er sgu ikke så glad for det her map, synes jeg. Men jeg er ikke helt færdig. Så er der nogle vinduer. Boom. Og der er en lille terrasse, man kan gå på. Så det er fantastisk. Nu skal jeg se min mega sej dimorphodon. Den er super cool. Hvor fanden er den rød af? Nej, rød af. Haha. Okay, hvor fanden er den? Hallo, dimorphodon. Har den på mig? Det har jeg åbenbart ikke. Nå. Det er noget underligt noget. Nå, sådan må det være. Er min dimorphodon for dem, jeg kender? Er det den der dernede, Venny? Skal jeg lige se. Er den død? Det håber jeg kraftedeme ikke. Nej, hvor det sejler. Nå, man kunne også hoppe ned der. Nå, den tager vi senere. Vi har en, den her Petradon. Det kender den i hvert fald. Noget her. Nå, ja, den kunne jeg godt tænke mig et navn til. Jeg har allerede et navn til den. Gider du godt lade være med at larme? Sådan der. Og Iguanodon. Det er faktisk en rigtig god en. Jeg har godt nok ikke nogen sadel til den, men så må det bare være. Nå, vi har den her. Og den har jeg et navn til. Skift navn. Den skal hedde... Emma-baben er en ting. Yes. Emma-baben er en ting. Det er fordi, på Svigs livestream, der snakkede jeg lidt med en, så det... Der var den! Nå, der snakkede jeg lidt med Emma-baben, og kun lidt, men ja, sådan er fint nok. Det her er min mega sej, der er morfordom, vi smider dig lige derovre. Tabte jeg den? Hallo? Der. Godt. Yes. Den er sådan lilla og sort, og den kan virkelig godt lide. Og jeg tænker faktisk, at den skal hedde Rally YT. Den skal simpelthen hedde Rally. Rally. Og så er det YT. Boom. Rally YT. Det er en ting. Okay, det er stadigvæk et navn. Oh, whatever. Nå. Men så er der nogen, gider du godt at flytte dig?
Hvad fanden, første klasse skød. Gud vil jeg røv. Nå, okay. Yes, og så har vi vores Dodo her, som der var i sidste afsnit. Den skal vi også lige have et navn til. Der er en, der har foreslået Klaus. Det synes jeg er et godt navn. Klaus. Nu skal jeg lige se. Stæves med K. Det kan også stæves med C, tror jeg. Klaus. Klaus er en ting. Og så har vi to navne for Snego.dk. Han skriver Egon eller Bo. Og den her, det er en hund. Det kan vi ikke bruge til noget. Og du er en... du er også en hund. Du er også en hund. Er du... Du er en han. Sådan. Du skede Bo. Nej, jeg tror faktisk, du skede Egon. Du skede Egon. Egon. Sådan. Egon. Og Raptoren, du er også hunden, altså. Træls. Men lige, er du en pige, Rally YT? Jeg er en pige. Jeg er faktisk, jeg er handkøn, hallo. Nå, jamen, jeg er en pige, så. Nå. Okay, fuck. Nå. Men så... Det er en han, det her. Okay. Jamen så, du kan hedde Bo. Bo Træstamme. Du kan hedde Bo Træstamme. Bo. Træ. Det er jo sådan med E eller hvad. Tror det staves med E. Du er sikker. Træstamme. Det staves nok med E. Træstamme. Hallo? Okay, du hedder bare Bo, okay? Yes, Bo. Bo er en ting. Som en... Ligner vildt meget en pumprotte, men du er... noget. Nå, okay. Vi tager lige Rally YT her. Og gå herop. Kom nu. Sådan der. Ja, yeah, det er lige noget Paradise Hotel. Ah, okay, det gør det så ikke, men... Ja, det... Jeg synes bare, jeg er godt tilfreds. Men jeg vil gerne flytte et andet sted hen. Jeg har ikke nogen dyr, udover mine egne, men... Der er ikke nogen fede dyr. Altså, jeg har ikke lige tænkt mig, at der skal komme T-Rex. Jeg skal have den her ting. Det kan være, at vi får nogle gode ting. Har den altid været, den der? Stop! Vent! Hallo? Jeg skal have den der ting. Den er blå. Hvis den er sikkert spurgt. Godt set. Kom nu, jeg skal have den. Kom nu. Ej, så er den over for den der tid sammen. Ej, okay, det er den ikke. Metal. Hvad fanden? Hvad kan jeg bruge det her til? Ja, der er dårligt nok noget metal her. Hallo? Hvad? Fuck? Nå. Jamen, okay. Nå. Så mangler vi to navne til hund. Jo. Nej. Vi mangler en... fire navne, måske. Til den her raptor. Måske skulle den hedde Gertrud. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Et navn til hende her. Et navn til den her. Og et navn til den her Tradon. Og den her Iguanodon. Iguanodon. Yes. Den her Iguanodon. Og så den her Den her ja. Jeg tror, I ved, hvad jeg mener. Den her. Et navn til den her. Og vi... Nå. Ja. Vi fik navngivet nogle mega sejdyr. En, der hedder Egon. Og en Bo. Og så har vi et navn, så mangler vi også et navn til ham her. Du er bare grim. Nå. Og så har vi Klaus. Så har vi Emma-baben. Og så har vi... Rally YT, som er deroppe. Som så er en pige. Det er jeg meget ked af, men... Ja, sådan er det. Nå. Men jeg vil sige... Tusind tak for det, I smed. Hvis I godt kunne lide det her afsnit, må jeg gerne smide et like. Hvis I ikke kunne lide det, må jeg meget gerne smide et dislike. Og så håber jeg helt meget, at vi ses.
Okay, kan jeg stadig ikke lave noget et eller andet sejt? Nå, okay, bare hoppe i næste afsnit. Hej hej.